Vi oplever i Vilomix, at smågrisproducenterne har stor fokus i farestallen, og det har de selvfølgelig af mange årsager. Der er god økonomi i at have en velfungerende farestald, men derudover så giver det også god motivation og arbejdsglæde for medarbejderne at passe en farestald, der fungerer godt. Først og fremmest så skal soen være fit for fight, når hun skal fare og i en god energibalance. Og efter faringen så handler det om at få hende bedst muligt i gang med dieperioden. Desværre er ikke alle grise født store og stærke, og slet ikke i takt med, at vi har fået de her store kuld. Så derfor så skal der være ekstra fokus på de mindste, så de ikke udvikler sig til sultgrise, og i sidste ende er med til at trække pattegrisdødeligheden i den forkerte retning. Vi ved, at være i gang med at æde og fordøje efter fravænding, det betyder mere for tilvæksten i klimastallen, end fravændingsvægten gør. Og at forberede grisen til fravænding godt, det betaler sig, og der er mange fordele. Er grisen godt i gang med at æde inden fravænding, så kan den allerede dag 3 være op og æde mellem 150-200 gram foder. Og en god rettesnor kan også være at se på det samlede foderforbrug per dag i klimastallen. Spoggrise, der ikke æder 0,9 foderenheder per dag, jamen de æder altså for lidt. Og det skal selvfølgelig ses over hele perioden fra 6-30 kilo. At give grisen en god start betyder altså rigtig meget for den senere trivsel, og det hele starter i farestallen med at få pattegrisen bedst muligt fra start. Mælkeerstatninger og startblandinger sammensat af letfordøjelige råvarer af højeste kvalitet giver det bedste udgangspunkt.